Ja. Og her lyset, ja. Ja, ja, ja. Så lav mindre og mindre cirkler herindad, så du får vasket indad, så du får vasket det hele. Martin, så kør tættere og tættere herind mod os, ikke? Fordi så får du vasket det. Kør tættere og tættere ind mod os. Bada bum. Hvor er det godt. Smart. Oh, ja. Okay. Ja. Fik du simpelthen lige lov til at starte den kompressor? Ej, det er okay. Den minder om den, vi har oppe i gardneriet. Ja. Ja, det gør den faktisk. Hvad? Nej, nej. Så. Skal jeg passe på, at jeg ikke falder? Men... Skal jeg passe på, at jeg ikke falder? Men... Så godt. Og det allerbedste, det er, at du spørger. Martin, det er så godt. Det var ikke godt nok. Ja, så prøv lige igen. Ja, det ved man aldrig. Dem, der har rørt ved det sidst. Det er ligesom at opleve os, ikke? Oh.
han godt. Åh, så sender han den. Martin, det blev ligesom du har gået og drømt om. Du kan lige stikke hovedet hen og se, at uret faktisk sidder der nu. Den larmer ikke nu. Prøv lige at komme hen og kigge. Så du har set det med dine egne øjne. Ja. Ja. Gå hen til Tom. Det er okay. Det er helt okay, min ven. Både mig og Tom passer på dig, ikke også? Og jeg er her. Ja. Der sker ikke noget ved at træde på det der. Og ved du hvad, det er så dejligt, du er så forsigtig, Martin. Det er simpelthen så godt. Kan du se den? Så er den der bare. Og så... Jeg blev glad for Tom. Ja, så blev Tom virkelig glad for den. Sådan. Ja. Sådan klar. Yes. Hvad er den varme? Det er også en varme. Og styre hele. Det er simpelthen hele styrepanelet på en eller anden måde, eller hvad? Hvad siger du til det, Martin? Ja, det kan godt være. Må jeg lige rådte af, så lige kan have sådan nogle små. Ja, den er stor, den kompressor. Det skal være hele tiden. Det er jo rigtig godt. Så bliver det, kommer det måske herned til grovfilter. Der er alt muligt fnullerværk nede i. Ja. Så kan det være. Prøv at se, Martin. Okay, den her. Nå ja, sådan der. Yes. Prøv lige at kigge på det, for der kan godt være nogle skarpe kanter på nogle af de der. Sådan. Så er det bare ved skralderen med den. Smukt. Sådan. Tror du, skraldemanden kommer i dag? Ja, det kan faktisk godt være. Hvis vi har for øje på ham, så kan vi spørge, om vi må trykke på den der knap igen. Sådan. Nå, Mark? Ja. Jeg har vinget. Super godt. Så de der to, dem skal vi brænde ned i vores... Tak. Lys i hele halen. Ja. Det var jo det samme med ovnen over på Højeregård. Det hjalp du mig med den anden gang. Ja. Så kan du lukke den til igen, så kan jeg tage papiret. Brugt det! Ah, hvor god, så skal det være til. Var der lige en, der nøs. Den der skal ind i ovnen. Du må godt tage den, hvis du kan. Godt, du er så forsigtig, Martin. Du er simpelthen så god til at være forsigtig.
Ja. Var du god, Martin? Den skulle lige justeres lidt mere, for den kunne være der. Hvor du, han har som bil? En Ferrari. Han har tre. Oh, at de... Ja, det har han. Så kender du garanteret Camilla Paul? Det gør jeg. Hun er en af mine... Hun er datter af en af mine fars gamle kollegaer. Mm. Finder... Ja. Finder Helle.